Hej alle sammen, og velkommen til den her nye video. Jeg har fået en ret grinerende idé, synes jeg i hvert fald selv, ja. Jeg ved ikke om Nutten, hun også synes, den er god. Men jeg så en video på sådan noget amerikansk YouTube med sådan et par, hvor hun skulle kysse hendes forlovede i 24 timer. Altså hvor mange gange hun kunne kysse ham i løbet af 24 timer. Og så tænkte jeg, at nu kunne jeg prøve det med, ja, Nutten. Altså prøve at se, om jeg kunne kysse. Hvad? Prøv at se, hvor mange gange jeg kunne kysse Anna på 24 timer. Eller sådan se, hvor meget der egentlig skulle til, før hun opdagede om sådan, hvad laver du, eller hvorfor kysser du mig så mange gange. Så det vi egentlig bare skal i dag, det er, at ja, jeg skal prøve at se, om jeg kan kysse Anna sådan vanvittigt mange gange, uden hun opdager hvorfor. Og så skal jeg egentlig bare, ja, vlogge lidt i løbet af dagen og sådan se, hvad der skal ske. Og så tænker jeg bare, at på et eller andet tidspunkt, hvor hun nok opdager, tænker, hvad fanden sker der, hvorfor kysser du mig så mange gange. Men altså, det skal nok blive mega grinerende. Hun er lige nu ude at gå med Alba, så hun kan selvfølgelig ikke høre det her, så hun ikke ved det. Men vi tager ud på café nu her og spiser noget morgenmad. Klokken den er 10 eller sådan noget, og så tænker jeg bare, at vi starter en stille og roligt ud med at give hende en masse kys. Så følg med og se, hvor mange kys vi når op på. Det kommer til at stå lige nede i højre hjørne. Kan jeg have morgenmad? Så charms. Det er flot, det. Synes du, mine charms? Er flot? Ja. De er pæne. Der er små hunde. Kan vi have noget morgenmad nu? Ja. Ja, sultne. Hvad hedder vores bil her, vi vælger i dag? Det står der ikke, Asger. Alice. Alice? Det her, det er simpelthen Alice. Alice. Så Alice havde simpelthen ikke nok strøm, så nu skal vi lige finde en anden. Hvad hedder den her? Nej, så er det, min app, der ikke virker. Ja, det må du gerne. Får du lidt plads på, skat? Nej. Mm. Der er simpelthen 80 dage til, at jeg bliver 21. 80 dage? Det skal vi have et kys for. Ej, jeg får meget der lidt støt. Skat, den her den hedder Viga. Viga. Wee. Jeg vil gerne have Lones pølser. Okay. Jeg skal have Lones pølser. Skål. Du skal få kommet ned. Var... Skat, det er den her, jeg købte til dig. Ej, har du givet mig en gave? Ja. Jeg købte den her til dig. Okay, hvad er det for en bil? Er I klar til at se? 3, 2, 1. Holy macaroni. Fuck, den er sej. Vi har lige bestilt noget kaffe, jeg måtte have en granola. Og vi er faktisk ude for at tage et billede til Nutten. Men de har ikke lige så meget morgenmad. Det slutter klokken 9, og vi er virkelig sultne. Og klokken er 11, så ja, vi ved ikke lige, hvad vi skal gøre. Men opdaterer, når vi finder noget lækkert. Så er der kaffe og en lille kiks til. Vi har lige taget hen på en anden restaurant, fordi de havde ikke noget morgenmad derovre, så nu sidder vi på, hvad hedder det? Man kan jo godt lidt tro. Og ja, de serverer morgenmad indtil kl. 12, så det kan vi lige nå, så det er mega lækkert. Så har vi endelig fået noget morgenmad, mand. Og hvad er klokken? 11.57, vi kunne lige så godt kalde det frokost. Det er udmærket. Skal jeg lige ødelægge din? Nej. Vi har fået spist vores morgenmad endelig, og klokken er 12:30 eller sådan noget. Det var lækkert. Får du lige taget nogle gode billeder, Aske? Jamen det er fordi, jeg laver lige du noget. Du er lige i gang med at tage nogle billeder. Hop da op. Ragnhild. Hvad skal jeg gøre for at komme ind? Du skal give mig et kys. Vi ses, skat. Vi ses. Jeg havde taget det her på igen. Ha' det godt, event. Vi ses senere. Nu siger vi simpelthen farvel til Ragnhild. Niveau 3. Hej, Alba. Hej. Jeg er kommet tilbage til lejligheden, og jeg har lige fået besked fra Bring og faktisk også DHL, fordi jeg har bestilt både noget fra Asos, og jeg har bestilt noget fra noget her Minto. Anna har også bestilt noget, så vi skal ud. Jeg skulle hente nogle pakker, og jeg har lige håbet på, at jeg kunne nå hjem, inden de kom, men det kunne jeg ikke. Og lige nu jeg leder efter, bilnøglerne til Annas bil. Ja, vores lejlighed roder lidt lige nu, fordi vi har for eksempel lige fået det der nye tv-bord, vi har sat op nogle billeder og nogle billeder der, og ja, der er alle mulige ting, vi lige skal få styr på her i lejligheden, men jeg vil helt vildt gerne ud og hente de der ting, så det skal jeg have gjort nu. Og imens vi sad inde på en af de her caféer, og det var det sødeste nogensinde, så sådan dame. Hun spurgte, om vi ikke kunne holde hendes hunde, imens hun lige var på toilet. Og det var seriøst så søde, jeg kan lige prøve at sætte et klip ind af dem her. Men jeg skal have fundet den her nøgle nu, og jeg aner ikke, hvor den er. Okay, så det er lige en time eller sådan noget senere, og ja, Anna har ikke lige svaret, så jeg vil ikke lige tage hendes bil uden at få lov. Så jeg tager bare lige en drive-down nu, og så tager jeg hen. Så kører jeg lige hen i Bilka og henter min pakke. Jeg har lige været så sød også at hente Annas pakke. Hun bestilte nemlig også noget fra Asos, og nu skal vi hente min. Det er åbenbart nede i kælderen ved noget, der hedder vareaflevering. Så er vi fandme klar. Et sjovt fact. Vi har fået Ragnhild tilbage. Åh, kæft, hvad sidder man. Nå. Jeg er lige kommet hjem igen nu, og har det vildt varmt. Jeg har lige skiftet t-shirt og shorts, fordi jeg fik det så varmt. Jeg fik hentet de der to pakker derovre. Jeg ville jo ikke tage Anders bil, og jeg havde spurgt hende om lov, men så lige da jeg kommer derover i den her drive, og så skriver hun så til mig, at hun ikke lader se beskeden før nu, så jeg selvfølgelig gerne låne hendes bil. Blablabla, alt er klaret, jeg fik hentet ting. Det er skide godt. Der går ikke vildt lang tid, før hun kommer hjem igen, og så kan vi selvfølgelig bare fortsætte med at kysse vildt varmt på hende og se, om hun ikke opdager det på et eller andet tidspunkt. Jeg skal lige hurtigt pakke de her pakker ud, eller i hvert fald min af dem, og nu hvor jeg gør mig at låne hendes bil, så skal jeg også ud i Spar og hente en anden pakke, for jeg nemlig købt en Balenciaga sweatshirt. Kæmpe pakke, Alba. Jeg havde fuldstændig glemt, at jeg havde købt det her, og det er jo for fedt. Altså, drinking roulette. Så hælder man bare en masse shots i, så
Satser man lige på rød eller grøn eller sort, ikke? Jeg har bestilt den her halskæde her. En halskæde? Den her sorte striktrøje. Den er ret sej. Endnu en striktrøje. Jeg ved ikke, hvorfor jeg begynder at blive lidt vild med striktrøjer. Åh, det er min blæser. Se lige en sej blæser. Og så har jeg egentlig bare bestilt tre bælter, fordi ja, man kan ikke altid bruge bælter, men det er det, jeg har købt i Asos. Jeg prøver nok lige nogle af tingene på, og så skal jeg ud og hente min mega nice Balenciaga-trøje. Vi har fået en ny trøje! Jeg har været op og hente den her pakke nu, og jeg tog Alma med, fordi jeg ville ikke lige køre fra hende igen. Og jeg glæder mig så meget til at se den her trøje. Oh my god, den er sej, mand! Ej, hvor er den sej. Det var jo undskyld. Men ja, den er jo mega cool, så den er jeg glad for, at jeg gjorde mig nogle gode køb i dag. Jeg kunne også passe alt for Asos, men Anna hun kommer hjem om lidt, og så skal vi bare kysse på hende vildt mange gange. Skal du tisse nu den? Hold da, vi har jo lige tisse i bukserne, seriøst. Velkommen hjem. Tak. Er den ikke flot? Den er så flot, skal den ikke flot? Jeg er glad for den. Okay, jeg er også glad for mig i dag, tror jeg nok. Klokken er 17.09, og vi skal have noget frokost. Ja, det bliver nok lige sådan sen aften, tror jeg. Altså, kan du da kysse mig mere i dag, end du kan? Jeg er meget så glad for dig. Jeg er også glad for dig, skat. They know I'm true. Hej venner, vi er på vej her i pølsepiksen. Så er nogen, som jeg kysser sådan jeg må også kysse! Hey, jeg vil gerne kysse Alba. Vi skal se, hvor sødt Alba ligger. Altså. Vi har lige taget en lille drejning. Vi skal lige ud og have nogle skruer. Eller ikke skruer, et bord. Og til sådan en kys. Hvad du bor nu? Jeg er jo kendt lige hjemme og fik sjov. Jeg er så glad for det. Ja, det skal jeg gøre nu, ikke? Jeg tror ikke, det er sådan en motherfucker-bord her. Motherfucker-bord? Der er 10 eller 12. Skal vi hen og have en hotdog? Kom hen og få en hotdog. Måske hjælp at kysse. Der er en almindelig fransk hotdog, ikke? Det er fransk dressing. Bare sæt det der, det er så ja, fint. Tak. Og Alba, får du lidt mad? Du må ikke få alt for meget af det, hvis jeg får nej, du må bare lige få lidt. Åh, det er lækkert. Hvad er det for noget? Ej mor, det smager virkelig godt, det her. Hvad er pølsekys? Øffe, du skal slet ikke prøve at spise min mad. Men bare kigger lige væk, så gør hun bare sådan her. Ja. Mmm. Det var fandme godt. Ja, da. Han må ikke fortjene en kys, fordi han var sød i dag. Vi er kommet hjem og har fået sat, hvad kan han? Fang det bord. Og jeg har lige prøvet at bore to huller, og indtil videre er det ret godt. Bare lige se bort for det her, det var en fejl i går. Men så, ja, vi skal lige have sat det her fjernsyn op, så jeg borer lige næste hul. Woo! Så står den på rengøring. Ej, hvor er det flot. Hold da op, vi kysser hele tiden. Jeg har taget min nye striktrøje på, og vi skal i Bilka. Ej, du er så smuk. Vi skal hen og handle. Det mangler sådan nogle små skruer til hendes fjernsyn, for at det kan komme op og hænge. Skat, vi kysser konstant, seriøst. Dem der, skal vi have dem? Må jeg gerne få den her af dig? Ja, hvis du giver mig en kys, så må du gerne. Okay. Mange kys, flere kys. Nej, hvor er du sød. Må jeg så få den? Så må du gerne få den. Er der andet, du skal have? Du har sådan nogle der. Hvad skal jeg så gøre for dem? Du får dem ikke. Ja, du får dem ikke. Du kan selv købe dem. Du har penge selv. Hvad skal jeg få den her? Den der? Ja. Du skal give mig 50 kys. Men den kan også kun 39. Så 39 kys.
Nu må du gerne få den. Er du glad så? Hvad skal jeg så gøre for at få søsko? Hvis du laver en værmølle, så må du bytte den der halskæde ud med de der sko. Vil du det? Ja. Okay, det var fint. Det var sød. Du må gerne få dem. Mener du det? Ja, tag dem. Glad! Prøv lige spurgt herfra, der er noget. Samt i afdækker på samfundsturvejkundservice. Der er søst en ananasmaskine. Okay, hvad tror I så, jeg skal leve med nu? Start. Åh, okay. Det ser sgu sindssygt ud, det her. Fuck, det skal jeg hjem og spise. Ja. Er du vild med skoene, Alva? Hun spiser dem. Du skal ikke spise dem, jeg har lige købt dem til hende. Vi er tilbage igen, og jeg prøver lige at se, om jeg kan finde ud af at fatte noget af det her. Se, hvad han har lavet til mig her også. Du er sådan en rigtig handyman, skat. Handyman. Må jeg få et kys? Du vil få et kys. Tak. Klar? Ja. Hvor er det fint. Jeg er lige i gang med at lave en rigtig god tærte, som jeg købte over. Det er også et godt tidspunkt at få aftensmad på. Klokken er kun. Det er 22.11. Er det ikke lang tid siden, jeg har fået et kys? Lang tid siden. Mhm. Jeg ved ikke om det. Jeg tror, den er så god. Mm. Øj, det smager godt. Er den god? Mhm. Der er nok tærte lige om lidt. Så er tærten færdig, og det ser jo vanvittigt lækkert ud. Mm. Det ser seriøst så meget Hannah Montana, det er så grineren. Du er lidt Hannah Montana, ikke? Ja. Vi har fået spist vores aftensmad, klokken er ved at være 11, og jeg skal have nogle flere kys, fordi jeg har bare vildt meget lyst til at kysse. Men nu får jeg, at vi skal filme, ikke? Vi skal kysse. Det kan vi da aldrig, vi filmer da aldrig, når vi kysser. Nå, men jeg vil også bare lige sige, at vi er færdige med at spise. Så jeg tror, vi har kysset 100 gange i dag. Må jeg have kys? Du kan ikke blive ved. Du er den der, fordi jeg har filmet i dag, at jeg ser, hvor mange gange jeg kan kysse dig på 24 timer. Ja, det har været ret mange gange. Så du har bare filmet, at du kysser mig. Jamen, jeg har også lyst til at kysse dig. Men måske kysser vi lidt flere gange, end vi plejer i dag. Mm. Men vi fortsætter til i morgen, skat, så du kan glæde dig til en masse flere kys. Så vi bare vågne op i morgen, når vi kysser i hele hovedet. Ja, helt meget. Men vi skal se Hannah Montana, og så skal vi i seng, så jeg siger egentlig bare godnat nu, ses i morgen tidlig. Natmus. Godmorgen. Morgenmus. Overvej lige min vasketøjsko. Hvor forfærdelig ser den ikke ud af. Jeg hader vasketøj. Skat, jeg har brug for hjælp. Du med vasketøjsko. Kæft, jeg ligner en hatskin. Nå, klokken er ved at være 10, og ja, så har vi kysset nu den mega mange gange i 24 timer, og nu skal jeg aldrig nogensinde kysse nu den igen. Hvad? Det er selvfølgelig for sjov. Jeg skal aldrig kysse dig. Nej. Men ja, jeg har kysset en vildt mange gange. Jeg kan ikke helt lige huske i mit hoved, mange gange det var, men det kommer til at stå her på skærmen. Men ja, tusind tak, fordi I gad at sidde med. Hvis I godt kunne lide videoen, så giv den et kæmpe stort like, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.